come to my world. Won't you come on in? Some miracles, I guess, still happen now and then. Step into my heart and leave your cares behind. Welcome to my world. Live with you in mind. Knock and the door will open. See and you will find. Hej, mit navn det er Stig Ulriksen, og welcome to my world. Ja, som altid i mine programmer, så er det jo ikke min verden, det handler om. Det handler naturligvis om min gæstverden. Min gæst i dag, han er radiovært, har lavet radio i århundreder. Han er også tidligere formand for Elvis Fanklubben. Hans navn, det er Poul Fude. Velkommen til, Poul. Tak skal du have. Og det er der jo mange, der ikke er klar over, at du faktisk har været formand for en af de første Elvis Fanklubber herhjemme. Ja, helt tilbage i 1964. Det er mange, mange år tilbage. Og jeg var faktisk, jeg husker, der var en artikel i daværende Tisted Amts Tidende, Tisted Dagblad, om at, hvor man kan se, ja, man kan se, håret har Elvis lukket, stod der. Der var sådan en fin billede. Og så beskrev de ellers, hvordan sådan en ung dreng på 13 år, hvordan han styrede den her fanklub med 2.000 medlemmer, og hvordan jeg... Det var spritduplikeret, de her blade, der blev sendt ud til medlemmerne. Ikke? Og i den der lille by, Ræa, der jeg kan huske, Johanna, når er der nu gået en måned, sagde hun, fordi så kom jeg med alle de der masser af blade, der skulle sendes ud. Ikke? Og, det var, og dengang satte man jo, det var ikke frankette, satte man jo frimærker på. Så man blev tør i munden. Ja, ja, ja. Så, jo, og jeg sad der med skrivemaskinen, og det var uden slettelak, så det var sådan noget med at holde tungen lige i munden, når man skrev sit blad, ikke? For det var på sådan nogle stencils. Det er slet ikke til at forestille sig, fordi i dag er det så nemt med alt muligt. Det har man nettet. Min datter Marie sagde til mig, så siger hun, den der fanklub, du havde, far, hvordan fik du medlemmer i fanklubben? Ja, det var jo, jamen de skrev jo, at ville være medlem. Jamen, hvordan vidste de, at den eksisterede? Og så kom jeg til at tænke på, hvordan gjorde de egentlig det? Og det må have været noget med, at de her ungdomsblade, vi unge og flere andre, der var der sådan nogle spørgekasser, altså brevkasser, man kunne spørge. Og der kan jeg erindre, at der blev adressen, der blev lagt, og så efterfølgende fik man så mange breve. Og så mund-til-mund-metoden. Men i dag... Var der selv, der skrev ind til bladene og spurgte om Elvis Fanklubben? Ja, selvfølgelig var det det. Men i dag kan vi kan ikke forestille os det, fordi i dag så søger man jo på Google, og så er det jo så nemt. Alting er det er så meget nemt, ja. Men Elvis, altså i 60'erne... Jamen, jeg var stor Elvis-fan. Det kom så af, min fætter, han introducerede mig for Blue Hawaii, tror jeg, og nogle af de der. Der var jeg bare solgt til Rockahula Baby og de der, og så skulle jeg bare være Elvis-fan. Og kom i kontakt med nogle fanklubber, og så var der en Copenhagen Elvis Presley-fanklub. Han var egentlig træt af at have den fanklub, og den overtog jeg lige så stille. Jeg overtog varelaget. Jeg var jo den alder, hvor min far måtte kautionere for det beløb, der skulle, og så lægge dem ud efterfølgende. Så. Nu er du også for 20 år, altså et ord er et ord, ikke? Så jo, jo, ikke jo, jo, men han var jo københavner, så det var ham og Shandoff, der havde fanklubben. Så det var. Jo, og så startede... Der sker så det, hele det der forløb, for nu snakker vi radio til at starte med, og hele det der forløb, sådan, efter 3-4 år, så kom jeg i kontakt med fanklubben, klubformanden i England, Todd Slaughter hed han, som alle Elvis-fans vil vide, hvem er. Og han havde en kampagne for at få Elvis spillet på de her piratstationer, og også på Radio 1, så ja, Radio 1 på BBC i hvert fald. Og så blev jeg pludselig interesseret, nå, det der radio, ja, det havde jo sådan, jeg havde også lyttet til Luxembourg og sådan. Og så blev jeg, så var jeg solgt til det der radio, fordi jeg synes, jeg var så interessant. Lyttede masser af radio. Og hvilken alder talte vi om, du og har? Og der er jeg 17 år gammel, ikke? Ja. Og der laver jeg noget radio i Ungdomsklubben i Hanstholm. Ung Radio kaldte vi det. Og så blev jeg sådan helt bjergtet. Jeg skulle være radiovært, simpelthen. Jeg husker P1 i P4, eller P4 i P1, havde sådan lidt andet, hvor man kunne sende et bånd ind, hvor man kunne få lov til at bo lille Moseholm sad der. Men den var nok lidt for smart, den udsendte jeg sendte ind. Jeg blev i hvert fald ikke optaget, kan jeg huske. Så,
Men du startede så op med det her piratradio, men Elvis der i 60'erne, for lige at tage den færdig, det var jo ikke hans mest kloværdige periode, kan man sige. Hvor længe kørte du den her fanklub? Jamen, jeg kørte den til 68, og vi kæmpede også sådan lidt. Så du stopper lige før hans comeback? Jeg stopper lige før hans comeback. Jeg tror faktisk, det er i 67 eller et eller andet. Og du har da fuldstændig ret i, at vi skriver meget i bladene om, at nu kommer der den der film, og men nu kom der jo så en rigtig god single, der viste sig, at det var en, som var indspillet mange år før og så videre. Ikke? Så vi kæmpede lidt med det der med, at han ikke var så meget på hitlisten. Og hvor fik man informationen fra dengang? Fordi det må jo også have været svært. Ja, der var ikke noget internet, vel? Nej, det var der ikke. Og jeg fik et ugebrev, eller et månedsbrev, var det fra Tom Parkers kontor med informationer i. Men ellers så var bladen jo også fyldt med Elvis. Ikke? Altså, jeg fik jo udenlandske blade, New Musical Express og Elvis Monthly kom jo også på daværende tidspunkt. Der kunne man jo læse meget stof i. Og det eksisterer meget bekendt stadigvæk i dag. Ja, det er helt vildt. Så, ja. Men var Elvis dit allerførste store idol? Ja, det var det. Ja, det må man sige. Ja. Og der er jo ikke kommet nogen siden, synes jeg. For jeg er jo stadigvæk selv, så mange år efter, stadigvæk Elvis-fan. Og det vender vi sikkert tilbage til. Og du laver til, jo også Elvis Radio Alpha, men her på Crazyland. Ja. Samtidig med, at du også laver Radio Alpha, som jo ikke bare er en lokal radio i Randers og Østjylland, men som reelt set er ude i hele Jylland og Fyn. Og hele Jylland, ja. Men for at komme tilbage til det her med, at du ligesom drosler ned på Elvis i 68, begynder at være interesseret i radio, og jeg kan forestille mig, at dine far og mor sikkert synes, at det var da meget fint, du havde nogle gode hobbies, men de synes nok ikke, at du skulle være radiovært på fuld tid, eller hvad? Nej, men jeg skrev meget, jeg skrev jo alle de her blade, så det lå jo ligesom til højre benet, at jeg skulle være journalist. Selvfølgelig skulle jeg det. Det passede fint. Og det var i realen dengang, i 3. real. Mor, hun havde fået fat i Thisted Amts Tidende og snakket med dem, og så sagde de, jamen, det lyder godt, og hvis han har ellers en pæn karakter, så kan han godt komme i mesterlære her, for der skulle man ikke på journalisthøjskolen, der skulle man i mesterlære, så det var fint. Og hvordan forholdt din far og mor sig? Jamen, så sagde far jo, da det nærmede sig sådan, så siger han, nej, jeg tror, du skal tage et år mere på handelsskolen, for så kan se vi der, og det der med at være journalist, det er jo en lang arbejdstid og en bitter løn, men hvis du nu kom i bank, så var det jo en kort arbejdstid og en stor løn. Og sådan var det jo dengang. Faders ord var lov. Jeg tog et år mere i skolen, handelsskolen, og kom i sparekassen Thy. Der var ikke noget oprør fra Poul Fogeds side? Nej, men det var der jo ikke. Men man må sige så, daværende sparekassedirektør der i sparekassen Thy, han synes jo, at jamen, alt det der med markedsføringen, det lå også lige til mig. For første års eleven skulle pynte vinduer og aflevere annoncer, og jeg rettede lidt på dem og gjorde dem lidt finere. Så sagde han, du skal da lave markedsføring. Så jeg blev andet elevår, blev jeg sådan hurtigt cyklet igennem, og så blev jeg PR-chef i sparekassen Thy. Og det var jo at lave personaleblader. Derude, der kom der udlændinge. Alle skulle så lige pludselig fra Thy, og så kom jeg over, for at gøre en lang historie kort, så kom jeg over i Finansbanken, hvor jeg også sad i marketingafdelingen og lavede et blad der hver eneste måned i Finansbanken. Ude fra din fars filosofi, så havde du den korte arbejdstid, den høje løn, og alligevel var det lidt journalistisk. Ja, over. Men det er rigtigt, ja. Så, og så da jeg kommer i 84, kommer jeg til Aarhus og begynder at lave radio i Aarhus. Det er der, hvor lokalradioen begynder at vinde frem. Ja, lokalradioen begynder i 83 var det, og kommer over til Radio Aarhus. Så fik jeg pressekortet, Stig. Og så gik jeg hjem til far, så sagde der kan du se pressekortet. Så siger han, så skulle jeg alligevel lade, der blev journalist, mente han så. Så siger jeg, nej, for så er jeg måske siddet stadigvæk i Thy og lavet nekrologer i vore bøger. Ikke at der er noget dårligt i at lave nekrologer i vore bøger, men du ved, altså, man former sig jo med alle de oplevelser, man får. Så det var måske meget godt. Men så skiftede jeg boldgade, og så var det mere eller mindre, gjorde jeg radio til min levevej der i 83. Men 84 besluttede dig for, at bankverden er exit, og nu er det i radioverden, det gælder. Ja. Altså i 83, var det ikke en svær beslutning, fordi du havde jo allerede... Ja, på det var et tidspunkt, der var jeg faktisk kommet fra Finansbanken over i... jeg boede i Tostrup dengang, der var jeg kommet på Tostrup Avis som reklamekonsulent, ikke? Men så trak de jo så det andet her og kom til Aarhus. Min gode ven, Stig Hartvig Nielsen, som lavede Radio Viborg efterfølgende, også Radio ABC, sagde, at du skal herover, du. Altså, det er meget sjovere, vi skal lave radio på fuld tid. Ikke? Og så tog vi jo over på Radio Aarhus og blev kæmpestore i Aarhus. Altså, vi var jo med i Mylles program Eldorado, hvor vi
hvor de lavede Claus Hagen Petersen, ham med fløjten, han lavede en historie om det fænomen, at der var popradio nu, og det sendtes pop fra 13 til 15 hver dag, hvor Danmarks Radio sendte klassisk musik fra 1:30 og til 2, husker vi jo nok, på alle tre kanaler. Underligt nok, hvorfor? Og der havde vi jo så fundet ud af, at der ville vi så sende popmusik fra 13 til 15 på Radio Aarhus, som var en græsrodsradio, forstået på den måde, at alle kunne komme ind fra gaden og lave interesseprogrammer. Og vores interesseprogram, det var popmusik og servicemeddelelser. Og så det der format, som man kan kalde det, bredte sig så til andre lokale radioer. Og i 84 rejser Stig så videre til Viborg og Radio Viborg, og så sagde han, du skal med mig op til Viborg og lave radio. Og så sagde jeg de vise ord, jeg skal ikke ud på heden og lave radio, fordi vi var store og vi var stjerner i Aarhus. Men der gik så meget skud og mudder i græsrodsradioen Radio Aarhus, og til sidst måtte de jo så skyndte jeg mig og flytte mig op til Viborg. Der var jeg 13,5 år på Radio Viborg. Ja. Det er en del år. Hvordan, altså, på det tidspunkt, hvordan finansierede man radioen på det tidspunkt? Fordi nogle af jer, der var alle de frivillige, men nogle af jer, der skulle leve af det, skulle trods alt have en eller anden form for løn. Jamen, der var det jo sådan, at der havde Banco Carl, kan man måske nok huske. Ja. Han rejste rundt med sit Banco Show, og det var sådan noget EDB, han havde fundet ud af at lave de der udtrækninger. Og så sagde han, det må kunne laves på radio, og tilbød så radiostationer bankospillet her, eller bingo, radio bingo. Og det blev kæmpestort. Altså man kunne, på Radio Viborg dengang kunne man brødføde 20 fastansatte medarbejdere med bingo og medlemskaber. Man skulle være medlem, så kunne man spille bingo. Så kom i 86-87, så lavede DR-TV med Susanne Bjerrehus. Ja. Sådan har jeg aldrig fået den før, husker vi nok. Så lavede de TV-bingo. Ja. Og så var det ligesom, og så begyndte det lige stille at køre ned. Ja. Så var der så heldigvis nogen, der begyndte at snakke om, altså politikerne, at vi kunne også tillade lidt reklame at se. Og nu var de ved at snakke om, at der skulle være en kanal, en reklamefinansieret tv-kanal, TV2. Og i samme åndedrag sagde vi kunne også tillade her, prøve at se, hvordan det gik med at tillade reklame på radio. Og det gjorde de så i 88. Og så sagde man, ej, nu kører det, vi har fået reklamer. Men alle ved, at det gik sådan stille og roligt. Og det tog lang tid, fordi folk sagde, en avis annonce ved man hvad er. Det der radio, det ved vi ikke rigtigt. Og man kan men, vel også, men det gik, ja. Man kan vel også sige, at på det tidspunkt stadigvæk var radioerne også meget baseret på den frivillige arbejdskraft, hvor professionalismen måske var sådan lidt svingende. Ja, ikke? Jo. Så, men altså, så blev vi jo. Vi blev jo store. Jeg kan huske, Radio Viborg var bare den største. Det var den, man tog til og skulle se, hvordan det omledes. Ikke? Og der var jeg så til 1998. Ja, hvor du så får tilbudt nyt job, eller skifter til Randers. Til Radio Alfa. Ja. Og på daværende tidspunkt, der havde man jo, der var Radio ABC, var startet i 90. Og var nu blevet den, man skal sige, sådan markedsførende i det. Det var der i stedet for. Der tog man ikke til Viborg længere. Nu tog man til Randers, fordi nu skulle man se, hvordan det var med den her Radio ABC, og var blevet utrolig stor og populær. Efter 4 år fandt man ud af på Radio ABC, at det var meget svært at spille Cut and Move og Birthe Kjær. Men man ville gerne have bredden. Hele den store befolkning lyttede til Radio ABC. Og så udtænkte man ideen, som den første herhjemme gjorde, at to formater. Et for de unge, og et for de lidt ældre. Og den for de lidt ældre, den skulle da spille Candice og Vikingerne. Og det gjorde man. Og masser af det. Og Lis og Per osv. Fra 94 og frem til 97-98. Så tænkte man, vi har 32.000 lyttere, tror jeg det var. Vi kan ikke blive større, hvis vi bliver ved med at spille det her. Hvad gør vi nu? Og så kom jeg ind i billedet, og så skulle jeg reformatere, som det hedder så fint, men altså jeg skulle lave lidt om og justere lidt. Og jeg gjorde det ikke sådan med, at man lavede det om fra dag til dag, men jeg gjorde lige så stille med at pille Candice ud og putte måske Pussycat, en hollandsk popgruppe ind, eller BZN, eller mere Beatles ind, og ABBA og sådan noget der. Og det sidste var det jo ABBA og sådan, altså den der type. Meget Smokey spillede vi. Husk, nogle pladselskabsfolk sagde, nå ja, du spiller jo Smokey, ikke? Og det spillede vi utrolig meget også, ikke? Ja. Og så stille og roligt, så blev det, og så steg lyttertallene.
Og man kan vel også sige, at i den periode, nu er det svært at huske tilbage så mange år, men i den periode var jo også lokalradioernes guldalder, kan man sige. Ja, der var næsten en lokalradio på hver gadehjørne, og så var der selvfølgelig nogle få professionelle som Radio Vibo og Radio ABC, og så fremdeles. Og det betød jo også, at danstoppen, som jo et eller andet sted på det tidspunkt havde været glemt af Danmarks Radio i flere år, lige pludselig fik en renaissance. Der kom mange nye navne til Jotleby, og en af dem, der i hvert fald levede godt af lokalradioernes tilblivelse. Ikke? Mm. Og der kommer jo også lige pludselig en forandring der, hvor man vel som professionel radio ønsker at skille sig en lille smule ud, ikke kun på værtsiden, men også musikalsk, i forhold til det, som mange af de ikke kommercielt drevne lokalradioer kom med. Ja, det er du fuldstændig ret i. Altså, der var jo mindre radiostationer, som sendte udelukkende Candice og Jotleby. Dem ville vi godt sådan prøve at skille os ud fra, ikke? Og differentiere os fra. Det er rigtigt. Og der var det vejen frem. Og så havde de også lidt at gøre med, at så værterne blev udskiftet lige så stille, ikke? Altså til de mere professionelle værter. Det lå lidt i tiden, at det, sådan skulle det være. Musikalsk hænger det vel også sammen med, at folk har jo en tendens til at blive ældre. Det gør vi jo ikke, os to, men det er der mange andre, der gør jo. Og det betyder vel også, at for at, ligesom at målgrupperne skal følge med, der er mange, der har svært ved at forstå det, men hvorfor skal Radio Alpha nu spille den her mere moderne musik i forhold til, hvad de spillede for 10 år siden? Så hænger det vel også sammen med, at man... Det hænger lidt sammen med, at vores lytter har flyttet sig med. Så når vi nu siger, at vi spiller meget musik fra 80'erne, så er det simpelthen for at have de her altså folk imellem 40 og 50. Det er dem, som lyttede meget til 80'erne. Og som jo ikke umiddelbart, selvfølgelig er der nogen, der stadig lytter Radio ABC, men hvor jeg jo hører i den målgruppe, jo også er blevet ældre, og måske gerne vil høre noget af den musik, som jeg et eller andet sted er vokset op med. Så der kan man sige, at Radio Alpha så er blevet den der meget brede familieradio, ikke? Og så har vi jo så lykkedes os ved, at vi jo ejer radiostationen i Skive og har lavet nogle franchise-aftaler også. Og udvide butikken, så vi ikke længere er en østjysk radiostation, men at vi også sender i... I sender mange byer, faktisk. Vi sender i hele Skiveområdet, dækker Thy. Vi sender over i Herningområdet for det vestjyske. Og det midtjyske sender i Silkeborg. Vi har sågar også en station i Åbenrå, hvor vi dækker Sønderjylland. Og så har vi også på Fyn, hvor vi sender fra Svendborg. Hvad er det, der har gjort, at Radio Alpha, Radio ABC, i modsætning til så mange andre kommercielle radioer, har været i stand til at overleve, og ikke kun overleve, men også været i stand til at udvide forretningen, således man er blevet større og større? Det er jo forretningshemmelighed. Nej, men jeg tror, at nu er vi i det her hus, som man siger, TCB, ikke? Taking care of business, men jeg tror altid, at vi har sørget for at give folk det, de gerne vil have. Altså, vi har taget vores lyttere alvorlige, ikke? Og det tror jeg, der er meget, meget vigtigt, at man også gør det. Altså, tænk på forretningen, ikke? Tag hånd om den, og så også tag hånd om dem, der lytter, ikke? Og så når det jo langt, hvis du bare sørger for det. Og det handler vel også om, at det professionelle setup bagud og bagved er i orden, således man tænker strategisk rigtigt. Er det sådan, så I holder møder omkring, hvad vej er det, Radio Alpha skal? Eller sidder du som stationschef og bestemmer 100%, det her det er profilen på Radio Alpha, vi kører bare efter, hvad Poul Fodre beslutter for? Eller tager man også, jamen, siger, at vi holder møder og laver undersøgelser? Jo, det gør vi da. Jo. Altså, vi tager selvfølgelig hensyn til og folk, der skriver ind osv. Men ellers er det jo, må jeg sige, at jeg ynder jo Brass Thompson, hvor jeg var ansat i mange år. Hans gode udtryk var, at han sagde, at kære venner, I har alle stemmeret, men der er kun en, der har bestemmeret. Og det er jo dejligt. Så sådan er det. Nej, vi har jo en professionel tilgang til tingene. Vi sørger også for, at fordi man kan jo, det ved du jo godt, Stig, man kan jo ikke være i den her branche heller, hvis ikke man tjener nogen penge. Det er meget godt at bruge nogle penge, ikke? Vi er jo mange, mange folk ansat. Og alene vores lønbudget er jo stort, ikke? Så der skal jo tjenes penge, så vi er jo nødt til at tjene penge. Det er jo nødt til at se på os, ikke? Og der kan det da godt være, at jeg er programchef på Radio Alpha, men min direktør hedder Ole Tøndergaard, og han sørger for, at han er en også radiofan, ved meget om radio, men han ved ekstremt meget om økonomi, som jeg måske ikke gør. Og der er det jo fornuftigt at have nogen, som brænder for mediet, samtidig med, at man har... Vi ser mange steder, der ser vi nogen, som kun tænker på bundlinjen og på tallene.
men og så er lidt ligeglad med, hvordan produktet er indrettet. Og det går jo ikke. Altså, du er også nødt til at kæle for produktet. At du så også har lidt forstand på økonomien, så er det jo fint nok, ikke? Hvordan har du haft det igennem alle de år med at være inden for radioverdenen? Mm. Har der været et tidspunkt, hvor du har tænkt, ja, det kunne måske være godt at være skrivende journalist i stedet for? Overhovedet ikke. Altså, jeg har fuldstændig fundet, siden jeg løb rundt og legede Gunnar Nu i ræer på stadion der, ikke? Altså, hvor man løb med bolden og... Ja, der bliver spillet over til højre, der bliver... Altså, så, det har altid været min métier, tror jeg, helt bestemt. Og som nogen de siger, og det er jo fint, fordi at, nu er vi jo ikke gamle, vi bliver dog om end ældre. Så siger så siger nogen her, hvornår skal du på pension? Så siger jeg, det skal jeg jo ikke, fordi det er min hobby. Og jeg er bare i den heldige situation, at jeg får penge for min hobby. Og så er der jo ingen grund til at stoppe, for jeg ville jo formentlig, hvis jeg gik på pension, så ville jeg lave det samme stadigvæk. Så, og inspiration i Gunnar Nu Hansen, ja, så kan man sige, at han gik jo aldrig nogensinde på pension. Han gik aldrig nogensinde på pension, nej. Så, Nu hørte vi omkring, hvordan dine forældre egentlig rådgav dig. Ja. Du har selv en datter, Marie, her. Ja. Er du så også lidt ind over at rådgive hende om, hvorvidt hun skal jo tage at blive journalist, eller hun skulle vælge en anden uddannelse? Det er faktisk korrekt. Min far blev rådgivet, og min far rådgav mig. Og nu vil jeg selvfølgelig som den gode far også rådgive hende. Men det passer jeg meget på med. Hun har selv snakket meget om at blive journalist, men hun er også sådan, du ved, skriver melodier selv, sidder ved klaveret og er sådan, har virkelig tæft for det musikalske. Så hun burde også have en karriere inden for musik. Så den går sådan lidt, så er der nogle dage, hvor hun synes, det der med journalistikken kunne være noget meget. Så henviser jeg til Anne Dorte Michelsen, som fik en journalistuddannelse, men som har levet af musikken siden. Men ellers så lader jeg være, fordi altså, min far, han forstod det jo bagefter, altså godt nok, ikke? Og min far var jo, som jeg sagde, han var jo også præget, han blev sneker, fordi dengang i 30'erne, der var det fint at få en uddannelse. Han ville helst have været landmand, men landmand var jo ikke nogen uddannelse dengang. Man kunne altid blive landmand eller fisker, men nu blev han sneker. Og et af de sidste dage, han levede, så sagde han, jeg ville altid gerne have været landmand. Jeg var egentlig ikke særlig glad for at være sneker. Jeg var god til det, men har jo helst bare ikke været landmand. Men det er jo trist, ikke? Og derfor er det, jeg siger til. Altså, man skal gøre det, man har lyst til. Men nu er jeg så nødt til også at sige den her forbindelse. Altså, jeg har også en datter, som jeg ikke kan sige, at hun skal være noget som helst, fordi det bestemmer hun sikkert selv. Jamen, det er jo godt. Men man kan bræge sine børn lidt, jo. Det ikke? Kan man, ja. Altså, det. Og i øvrigt, apropos landmand, så erindrer jeg holder jo foredrag om Poul Rikker. Det erindrer, han jo også gerne ville være landmand. Ja. Og hans far, han var jo sådan studehandler. Ja. Han hævde kreaturer ind til slagteri og sådan ting. Ja. Jeg kendte lidt til landbruget. Og da Poul Rikker kom hjem og fortalte sin far, at han gerne ville være landmand, så sagde faren, hold nu op med det pjat, Poul. Det har vi sgu ikke råd til. Men det var det. Det var det. Så. Men sådan er det jo. Ja. Hvordan forbinder... Altså, nu har du med mange musikere at gøre, og mange kendte musikere at gøre, og jeg kan forestille mig, at du har dem i studiet og interview med dem. Og jeg kan også forestille mig, at de meget godt kunne tænke sig at præge dig, når du skulle vælge, hvilke sange, der skal spilles i radioen. Hvordan håndterer man den situation? Nej, men jeg er nødt til, altså, vi er nødt til at sige også, at det, at du har den der direkte kontakt, altså for eksempel, hvis jeg hører, der kommer en ny plade med Peter Viskinde, så er det okay og sådan noget der. Men når jeg så sidder og har interviewet ham her, vi lavede interview med ham her for lidt siden, så er det anderledes, fordi du får alligevel det der, de personlige relationer til folk, ikke? Når en kunstner kommer på besøg, når pladeselskaberne gør noget ud af at sende en kunstner ud, så er de lille bitte smule foran på pointen, hvis du har to numre, hvor du siger, skal vi spille den, eller skal vi spille den her? Så ham her, som du har den personlige relation til, vil alt andet lige, hvis numrene er lige gode, have en større chance for at komme i radioen. Ikke? Sådan er det jo. Men altså, jeg vil da lige sige... Der er her... også tit diskussioner, hvor der er nogen, der kan finde på at ringe til dig og sige, hvorfor vil du ikke spille min nye single her? Den synes jeg er fantastisk. Det kan være promoteren for radioen og sådan ting. Ja. Så skal du selvfølgelig stå på mål for, at Radio Alpha så vælger ikke at spille den. Jeg kan forestille mig, at problemet er ikke så stort, hvis du vælger at spille den. Nej, men jeg synes nu faktisk, at de københavnske pladepromotere, de er ret søde, og så jeg har sådan et... De ved godt, hvad jeg gerne vil spille i radioen, ikke? Og når der kommer nogle nye, så er jeg hurtigt til at fortælle dem, at jeg er grov, og jeg disker det, jeg synes ikke er godt, så det skal være rigtig godt, hvis du sender det til mig. Så,
Men altså, jeg vil gerne også lige sige, at jeg synes også, det har været en oplevelse at være med i radioverdenen, men det, at du nævner med kunstnerne, det har været en af de ting også, som at møde de mange, altså at komme bag ved dem, synes jeg har været interessant, ikke? At møde nogen, for eksempel, vil jeg sige her i sommer, hvor vi lavede Party in the Park på Radio Alpha, hvor jeg tilbragte noget tid sammen med Rick Astley og Kim Wilde. Fuldstændig fantastiske, helt nede på jorden mennesker er det, og det kender du selv, der omgås de der. Vi får alle, at vi har kæmpe kontrakter, hvor der står, at man ikke må røre ved dem, man må ikke snakke med dem. Og så går de selv hen til en og snakker med en. Ikke? Altså, det har jo også været, det synes jeg også har været en god og varm oplevelse, mange af de der, man møder. Påvirker det også? Nu laver Kim Wilde jo faktisk også radio, ja, det gør, på Radio, ja, Alpha. Ja. Påvirker det også dig lidt, når du skal vælge nummer, at du har haft en god oplevelse med Rick Astley for eksempel? Er det sådan, du tænker, fanden, den der sang, den var sgu god, det var, ja, den blev spillet, ja, meget gammel. Ja. Hvorfor har vi ikke spillet den de sidste par år? Får den så lige en chance til at blive spillet lidt på Radio Alpha igen? Det er klart, selvfølgelig. Altså, det må jeg sige. Det er jo klart. Ja. Men Poul, igennem alle de år, du har beskæftiget med radio, og du har mødt alverdens kendisser, er der en eller anden oplevelse, der har haft en helt speciel betydning for dig? Altså, der er mange, utrolig mange, og det er svært at vælge. Altså, de fleste vil sige, men der har været sådan nogle ting, nogle skift i min karriere. Jeg synes, da jeg kommer på Radio Alpha, har været en af de store oplevelser. Samme år bliver min datter født, og det er selvfølgelig nok den største oplevelse i hele mit liv, udover da jeg bliver gift med Sika. Men også det, synes jeg, at nu starter vi med at snakke om Elvis. Programmet her startede med at snakke om Elvis, og der synes jeg da, at jeg føler, at jeg er blevet en del også af hele det her Graceland-dynasti. Ringen er sluttet på en måde. Henrik Knudsen og jeg laver mange ting sammen. Har været nok også en af de ting, som jeg vil sige. Det har været en varm oplevelse for mig, ligesom at genopleve Elvis på den måde. Henrik og jeg har lavet, i Alfa-regi har vi lavet vores Always Elvis Radio, hvor vi sender Elvis musik døgnet rundt. Ikke? På internettet? Eller? På internettet. Ikke? Ja. Det har jo været fantastisk. Altså. Og derigennem har du mødt mange af de der gamle guruer, der var inden for Elvis. Ja, og derigennem har jeg mødt nogle af de der, som man kun kunne drømme om, og man hørte om. Ikke? Joe Moscheo og Joe Esposito og flere af de der andre. Så jeg vil sige, det har givet karrieren en ny dimension, alt det her, vi har lavet med Elvis. Ikke? Mm. Hvordan har Sika haft det gennem årene? Fordi jeg kan forestille mig, sådan at være radiovært, har jo ikke været sådan nødvendigvis altid et 8-4-job. Vel? Der har været mange interessetimer ud over det. Ja. Ikke? Hvordan har hun taget det? Hun synes, det var sjovt, eller har hun tænkt, nu er det sgu nok på? Nej, jeg er nødt til at sige, altså min søde kone har jo lavet radio i mange år og laver stadigvæk indslag på Radio Alpha, så selvom hun har sit faste job som skolelærer, så har hun jo altid haft forståelse for det, fordi hun startede på Radio Viborg i 84, hvor jeg kommer der i 85. Så hun var en del af radio, så hun ved godt, at vi er lidt skøre, og hun ved godt det der med, at man kan ringe og sige, at jeg bliver en lille smule forsinket osv. Så, og familien er jo blevet en del af alt det her radio. Vi er jo altid sammen ude til receptioner. Og når jeg siger, at min datter kunne tænke sig at være journalist, så er det måske også en gang imellem det der med, at det er interessant, det her medie, at komme backstage og sådan nogle ting. Ikke? Fordi det er jo et sjovt liv, altså, det må man jo sige. Og det er mere glamourliv. Der er mange mennesker, der ikke oplever den slags ting, som du oplever i hvert fald inden for dit virke. Altså, det har været et sjovt liv. Altså, det er jo sådan, når man kigger tilbage og siger, det har været okay. Jeg vil ikke drømme om at lave noget andet. Du har ikke skrevet historien om. Du har taget den samme historie en gang til, hvis du fik det. Fuldstændig. Fantastisk. Dermed er vi nået frem til vejs ende, Poul. Tak fordi du ville være med. Jamen tak fordi jeg fik muligheden for det. Og som sagt, vi er nået frem til vejs ende her i Welcome to My World i denne her omgang. Jeg håber, I alle sammen kigger med igen i næste uge, når jeg vender tilbage med en ny gæst. Welcome to my world. Won't you come on in? Some miracles, I guess, still happen now and then. Step into my heart and leave your cares behind. Welcome to my world. Live with you in mind.